Cristiano Ronaldo her. Ronaldo! Nå, ja. I dag vil mig og Safe lave en YouTube-kanal. Jepper det var. Og nu skal vi tale lidt om hinanden. Jeg hedder Nikolaj. Jeg er den bedste i hele verden til at spille fodbold. Jeg er kæmpe stor fan af Ronaldo. Jeg ved alt om ham. Jeg ved hans fulde navn. En bog. Tygbog. Jeg kan rigtig godt lide at spille fodbold. Jeg er god til alt udover matematik. Yep. Og vi bor i Veststed. Ja. Og vi er vågen. Ja, jeg hedder Safe. Jeg går til fodbold, bare ikke bedre end ham. Jeg er bare bedre end ham. Og jeg kan lide parkour og krigsspil. Og jeg har allerede en YouTube-kanal, som jeg slettede. Og så har jeg fået en ny YouTube-kanal, men whatever. Og så er jeg bare i år og er god til alt, udover dansk. Prøv lige at se over. Og vi vil bare lige sige, vi bruger ham altid til at starte videoen og slutte af med videoen. Og især med tid som dreng og stor. Ja, vi ses! Vi ses!